Hej, og velkommen til. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, og skal skynde mig at sige, at jeg er jo helt overvældet over, hvor meget opmærksomhed, som det her det har givet, og jeg håber, at vi får det hyggeligt og sjovt. Som sagt, så er det jo første gang, at jeg prøver det her, og jeg ved, at der er lidt delay fra mit hjem herhjemme, og så ud til jer. Så når I stiller spørgsmål og så videre, så kan det godt være, at der lige går et minut eller to, inden jeg svarer. Jeg havde tænkt mig lige i starten for lige at sige noget om, hvad det her grafiske facilitering er for noget. Så nu prøver jeg lige at lave sådan en smart lille visning her. Bum. Så jeg har forberedt mig lidt. Facilitering, det handler jo om, at vi gerne vil understøtte nogle individer eller nogle grupper frem mod et mål. Og grafisk facilitering er derfor et visuelt værktøj, som kan synliggøre og involvere processen og mennesker. Normalt, når jeg underviser, så er jeg jo vant til at se ud på jer og kunne kigge på, hvad I laver osv. Den mulighed har jeg ikke i dag, men stille ind i spørgsmål. Når jeg underviser i grafisk facilitering, så tager jeg som regel udgangspunkt i de 7 elementer, som man siger, der er i grafisk facilitering. Og det er mennesker og processer. Det er også kontekst, hvor det foregår og hvordan. Og der er noget med, at vi laver nogle ikoner, og så er der farver og effekter. I dag der kigger vi på det her med at tegne mennesker. Og skal vi ikke bare kaste os ud i det? Og jeg kan se, at der allerede er nogen her, der siger hej og så videre. Det er jo sådan lidt nyt for mig, det her. Og der er nogen, der siger, at det er lavt, og andre siger, at jeg går fint igennem. Jeg prøver at snakke lidt højere, og så må I sige til, hvis det ikke går. Går det bedre derude? Godt, jeg prøver i hvert fald at gå i gang. Vi skal starte med at tegne mennesker. Det har jeg sådan delt lidt op, sådan så vi starter med at tegne det hele menneske, og vi starter med stjernemennesket også. Det er en rigtig god idé, hvis I har masser af papir derude, og bare kaster jer ud i det, og så ikke tænker helt så meget på miljøhensynene lige nu. Godt. En femtakket stjerne. Prøv lige at se, om I kan tegne sådan en til at starte med. Jeg har tegnet en her. Og så prøver jeg at tegne den sådan, så I ikke slipper tusen. Så kan det godt komme til at se lidt forskellige ud. Og jeg håber, at I kan høre mig derude, som sagt. Når I sådan har prøvet at tegne lidt et par af dem, så prøver vi at lave stjernen her om til et menneske, så vi tegner en rund cirkel. Og så tegner vi kun nogle af takkerne her. Og så kom der et lille menneske frem, og så kan vi sådan lige for, at vi kan se, at det er et menneske, så giver vi ham lige øjne. Så nu står han der og kigger. Fordelen ved at tegne mennesker på den her måde, det er, at de er sådan rimelig hurtige at tegne. Fordi vi ikke skal løfte tusen, og vi har mulighed for også at lege lidt med stjernen, så vi kan for eksempel lave her et stjernemenneske, som er begejstret. Så fik han lige hænderne op i luften. Og hvis vi lige giver ham øjne og mund her, så bliver han også glad. Hvis vi lige hæver skuldrene lidt på ham, sådan at vi starter med at tegne armene lidt længere op på cirklen, som vi har lavet som et ansigt, så kommer han til at se trist ud.
Og I må meget gerne sige, hvis lyden stadigvæk er svag, hvis jeg skal prøve at tegne lidt, eller hvis jeg skal tale lidt højere. Godt. Nu tegner jeg nogle cirkler her ved siden af hinanden. Fordi nu vil jeg gerne tegne en gruppe af mennesker. Og det er en rigtig god idé, det her med bare at tegne løs og tegne flere af dem. Så nu fik jeg sådan en hel flok af mennesker, som står sammen. Jeg har ikke talt benene, så dem lader jeg bare, jeg kører bare blyanten, sådan, så det passer. Så får de lige lidt øjne her. Nu kigger de alle sammen lidt nedad, fordi jeg har placeret dem lidt for neden. I får lige lov til at få mig lidt på her igen. Og så får de noget at stå på. Så jeg sætter lige sådan en lille streg her. Det er sådan for, at de ikke bare står ude i ingenting. Jeg kan også heroppe, der sætter jeg lige en lidt mere buet streg. Det er sådan, at hvis vi sætter buede streger, så opfatter vi det som om, at vores mennesker de står udenfor. Og hvis vi sætter lige streger, nu havde jeg jo med den her flok hernede, der havde jeg sat dem på til, og der var lidt græs på, men hvis man laver en lige streg, så opfatter vi det i højere grad som om, at vi har nogen, som står indenfor. Så nu havde vi sådan en lille mand med korte arme, som står indenfor. Og så kan jeg selvfølgelig alt efter, hvilket ansigtsudtryk jeg giver ham, så kan han jo være glad, eller han kan være ked af det. Jeg kommer tilbage til det her med ansigter lige om lidt, så tager vi fat i at tegne ansigter og kigge på ansigtsudtrykkene mere. Hvis nu jeg har brug for at tegne et team og navngive dem, så kan jeg jo eventuelt stille dem på en lille platform. Nu kommer de lige her igen. Noget af det, man også kan øve sig lidt på, når man tegner her, det er, at man kan lide meget runde hoveder, eller man godt kan lide ovale hoveder. Det er sådan lidt forskelligt fra temperamentsmæssigt, ikke? Om man kan lide det ene eller det andet. Nu får de altså lige en flok ben her. Rigtig tit, så sker der faktisk det, at de har det antal ben, som de skal have, men det betyder ikke så meget, om de har det. Nu laver jeg en platform, de kan stå på. Og så kan jeg kalde dem. Team A for eksempel. Det kan jo være en god idé nogle gange at bruge det. Hvis det giver mening. Godt. Og de får også lige her nogle... Det er et glad team, det her. Team A. Det her, det er sådan stjernemenneskerne. Når jeg tegner, så bruger jeg som regel stjernemenneskerne til at tegne teams, eller hvis jeg skal tegne nogen, der er... Man skal tegne hurtigt. Det, som er fordelen ved dem, er altså det her med, at det ikke tager så lang tid. Og man kan sådan set godt få dem til at udtrykke forskellige ting, alt efter, hvordan vi sådan placerer hovedet på dem. Så kan vi også få dem til at kigge forskellige veje hen, eksempelvis. Der findes også andre typer af mennesker, som vi kan tegne. Når I har kigget på mine opslag, så tegner jeg jo som regel nogen, som man kan kalde for klokkemennesker. Jeg tegner altså noget, der ligner en klokke. Jeg tegner altid ansigtet først. Og så sådan et lille fif, fordi det her det handler jo egentlig ikke om at kunne tegne sådan super godt, men det handler jo om at kunne tegne noget, der ligner. Men det her med, hvor øjnene sidder hen i hovedet, det er sådan et rigtig godt trick for, at vores mennesker, de ser rigtigt op. Og jeg får stadigvæk at vide det der med at skrue op for min mikrofon, og det har jeg ingen anelse om, hvordan jeg gør. Her der er jeg sådan ret ny. Så nu prøver jeg bare at tale
tale lidt højere og så se, om det hjælper. Godt. Øjnene, dem smider jeg midt i hovedet, fordi der sidder de faktisk, øjnene. Og jeg har tegnet den her klokke her, og så tegner jeg benene, som bliver sådan bare to trekanter, og så får den lige nogle futter på. Et godt fif, når jeg nu skal tegne hænderne eller armene, det er, at arme er sådan set rimelig lange. De er nogle gange længere, end vi sådan lige tænker op. Så de skal sådan set nå helt ned til lårene, stort set. Så nu fik vi en her ned til lårene. Går det lidt bedre med lyden? Jeg kan se, at der er nogen, der skriver, at det ikke er så godt. Jeg sidder her med min iPad, og jeg har faktisk ikke rigtig nogen idé om, hvordan jeg får skruet op for lyden. Jeg håber, I hænger på. Så ved jeg, at det er noget af det, som jeg skal arbejde med til næste gang, at jeg skal have skruet op for lyden her. Nå, jeg har altså den her lille klokke-menneske her, og der kan jeg jo sådan også, hvis jeg har lyst til det, lave dem sådan lidt kønsstereotype, så min mand blev lige sådan en firkant her i stedet for. Så får vi sådan en her med franskbrød under armene. Det kan jeg jo gøre lidt tydeligere, ved at han lige får sådan en her. Så er det et ordentligt muskelbund, som vi har fat i her. Det er lidt et temperamentsspørgsmål, om man kan lide at tegne den ene slags mennesker eller den anden slags mennesker. Det er helt tydeligt, at de her, når vi tegner klokke mennesker, så bliver de sådan lidt, altså man er lidt længere tid om at tegne dem. Så jeg ser, at der er nogen, der siger, at ja, jeg ved godt, det runger her, hvor jeg er. Jeg sidder i sådan en kæmpe lejlighed, men jeg håber, at det går med det her med lyden. Der er åbenbart lidt forskel på, kan jeg se, hvad I skriver om lyden går fint igennem eller ej. Jeg prøver at tale så højt, som jeg kan. Ja. Godt. Der er også sådan lige, jeg viser lige sådan en anden type menneske, som egentlig bare minder lidt om tændstiksmanden her. Så, og hvor armene, det blev nogle meget lange arme. Det blev nærmere en gorilla, end det blev noget andet det her. Sådan kan det jo gå. Og når vi står derude og tegner, så er det jo nogle gange også vigtigt bare at stå ved det, som vi tegner. Og så næste gang, så retter vi ind, og så får det lidt lavere arme end ellers. Men det er altså noget, som man sådan lige kan lege lidt med, om det skal være den ene type eller den anden type. Godt. Ellers så må I jo rigtig gerne også stille andre spørgsmål. Jeg forsøger lige sådan at kigge herhen en gang imellem og se, hvad I skriver. Så jeg forsøger jo både at koncentrere mig om det her med at tegne, og også lidt se jeres kommentarer. Så vi sidder jo alene alle sammen, så det må jo blive efter bedste beskub. Lad os lige prøve at kigge lidt på det her med ansigter, fordi at vi kan jo godt tegne mennesker med øjne, næse og mund. Helst ikke så meget næse, medmindre der er en særlig årsag til det. Men prøv lige på jeres papir at bare lave sådan en masse cirkler. Nu tegner jeg jo også med en lidt anden tus, end den, som jeg plejer at tegne med. Og det er, fordi jeg plejer egentlig at tegne på et større stykke papir, end jeg gør i dag. I dag tegner jeg bare på noget A4-papir. Normalt, når jeg tegner, så tegner jeg faktisk med sådan en her, som er sådan en lidt tyk tus, og som er firkantet. Og det gør, at stregen den bliver sådan lidt anderledes. Og noget af det, som jeg har oplevet, når man skal lære at tegne de her ting, det er for det første, så skal vi nogle gange tegne større, end vi har lyst til. Og så skal man øve sig lidt på det her med at få, jeg kalder det svung i sin streg. Altså, at når man har sat tusind på papiret, så har man besluttet sig, og så kører man. Og det betyder sådan, nu tegner jeg lige med den anden her, at det er jo sådan en lidt anden
type streger kan I nok se, men jeg tænkte, at, at formatet i dag, så var det lidt sværere at køre med de her store tusser. Så jeg fortsætter lige over ved de andre. Men husk på det her med, at øjnene de sidder altså midt i hovedet. Nu har vi tegnet en masse forskellige cirkler, og så kan man jo lege lidt med de her ansigtsudtryk. Og emojis er jo blevet vanvittigt populære, så rigtig mange af os kender jo forvejen til, hvordan at vi kan udtrykke forskellige følelser med forskellige ansigtsudtryk og med få midler. Så øjnene midt i hovedet. Nogen kan godt lide en stor mund. Det kan jeg. På mine mennesker er der som regel sådan nogle kæmpe store munde, fordi så at fylder de jo meget og er med til at udtrykke det. Hvis jeg nu laver øjnene sådan, at de vender lidt den her vej, som jeg gør nu, jamen så får jeg et menneske, som er trist. Hvis jeg laver dem sådan, så de vender den anden vej, jamen, så har vi fat i en, som er sur. Åben mund. Og så alt efter, hvordan øjnene også ser ud, så kan det betyde det ene eller det andet. Noget af det, som jeg synes, der er lidt sjovt med det her, det er også, at hvis jeg flytter på øjnenes placering i hovedet, så kan jeg også gøre noget ved for eksempel sindstilstanden, eller hvor de kigger hen. Så mennesker, som altså, hvis jeg sætter lige øjnene lidt længere ned, så har jeg jo en her, som kigger nedad. Og hvis jeg så oven i købet lige giver ham sådan en lidt trist mund, så havde jeg en, der var trist. Og hvis jeg så oven i købet laver nogle arme, som hænger nedad, så er det jo det andet. Ham heroppe, som er sur, hvis jeg nu giver ham nogle arme, som kører opad, så fik jeg jo en, der sådan var lidt vred. Og når jeg laver hænder, så laver jeg bare sådan nogle vanter. Noget af det, der er rigtig svært at tegne, det er faktisk hænder. Jeg laver lige sådan en lille effekt. Jeg sætter bare lige et par streger her ved hænderne. Så kan vi se, at nu er han blevet rigtig sur. Jeg håber, I kan se det, at billedet er tydeligt nok. Og jeg kan se her, at Lise skriver, at hun har problemer med netforbindelsen, og ikke rigtig kan se med. Det er jeg jo ked af, men Lise, det kommer på Facebook-gruppen bagefter, så forhåbentlig kan du så se det bagefter, når det kommer på der. Nå. Nu har jeg jo fået den store her, så nu fortsætter jeg lige med den store tus herop. Det kan også være, at de bliver lidt tydeligere, når jeg tegner med dem. Nu tegner jeg lige en, som blinker. Og med en stor mund her. Kan I se, jeg håber, I kan se forskellen på det her med, at der er faktisk forskel på, hvordan vi, hvad for nogle tusser vi har til rådighed. Så hvis nogen af jer har hugget ungernes tusser og sidder med noget, som er ser lidt anderledes ud, så kan det jo godt være af den årsag også. Hvis man nu tænker, at man skal give dem hår af en eller anden årsag, så er det sådan vigtigt at ikke komme for mange detaljer på. Det er også derfor, jeg kun kører med øjne og mund. Så hvis jeg laver hår, så forsøger jeg sådan ikke at ødelægge de streger, som jeg har i forvejen. Jeg gør lige det her en gang til, hvis det gik lidt hurtigt. Så jeg har altså her øjnene midt i hovedet. Med en stor mund. Og så tegner jeg først et pandehår. Og det giver jeg herhen. Og så heroppe, hvor jeg alligevel har et hul fra min streg, der laver jeg lige hestehalen. Det blev en lidt lille hestehale her. Så det er sådan, hvis jeg har brug for, at man skal kunne se forskel på, om det er kvinder eller mænd, så tegner jeg hår, eller hvis det er nogen, som har sådan et eller andet særligt kendetegn, som jeg synes, der skal være med. Hvis jeg nu har brug for at tegne et ungt menneske, så benytter jeg mig sådan lidt af stereotyper, og så får vedkommende en kasket på. Det gør jeg ved at lave sådan en hurtig streg, der kører den her vej. Sådan.
så fik han en kasket på. Bum. Og så lige lidt få detaljer. Nogle gange, nu underviser jeg i kommunikation, og en gang imellem, så tegner jeg ører på mine mennesker, fordi at det at lytte jo sådan set er en meget fin ting at huske, når man arbejder med kommunikation. Så sidder ørerne faktisk lige så smart lige ude for øjnene. Så derfor så får vedkommende lige her nogle øjne, og så laver jeg som regel ørerne faktisk ret store. Og det er jo fordi, der er en pointe med, at de har ører. Og ellers så tegner jeg ikke ører på mine mennesker. Godt. Nu tænker jeg lige, at jeg vil prøve at samle de her mennesker lidt. Sådan så jeg tegner... Så nu tillader jeg mig at bruge den store her og skrive endelig spørgsmål, hvis der er et eller andet, som I synes, at I vil have svar på. Og som sagt, så er der lidt forsinkelse på, så jeg kan se, at Bettina, hun har skrevet, at der var noget, der var skidesmart. Jeg ved ikke lige helt, hvad det var, men det var godt, at jeg har lavet noget, som du kunne bruge i hvert fald. Godt. Nogle gange så tegner vi bare mennesker, fordi at de er en del af processer, og så har vi jo som sådan ikke behov for, at de har særlige kendetegn. Andre gange så vil vi gerne kunne identificere dem på en eller anden vis. Og det kan vi jo gøre på forskellige måder ved at give dem tøj på. Det her med keep it simple er ret vigtigt, at vi ikke putter for mange detaljer på. Fordi lige så snart vi begynder at putte mange detaljer på, så bliver det også sværere at se, og det bliver knap så pænt og overskueligt. Og man skal også huske på, at det her er noget, som vi rigtig tit gør, imens at der er nogle andre, der kigger på. Så vi kan jo ikke sådan fortabe os i detaljer. Så det handler om så hurtigt som muligt at gøre det genkendeligt. Så i høj grad less is more. Så her, der fik vi sådan lige meget hurtigt en læge, fordi han fik bare lige et stetoskop op deroppe, så kan vi se ham. Han fik lige stetoskop om halsen, så kan vi egentlig godt se, at det er en læge. Så nogle gange, så kan det også, vi får lige en af de her. Jeg har også en tus, der er lidt tør, kan jeg se. Nu laver jeg lige sådan en lille rulle under armen her, og den laver jeg lige om lidt ved siden af, sådan så I kan se den. Men nu har jeg jo sådan fået sådan et menneske frem her, som alt efter konteksten og hvem vi er sammen med, så kan han jo være byplanlægger, eller han kan være kunstner med sit lærred under armen, eller ja, i hvert fald en, som har ruller under armen af en eller anden. Og så blev jeg lige lidt, fordi der var en, der skrev meget mærkeligt M i team. Havde jeg lavet et mærkeligt M i Teams? Det må jeg lige kigge efter en gang. Ja, der manglede et. Godt. Godt set mig. Men sådan kan det jo gå nogle gange, når det går stærkt, så går det bare derudad. Nå. Men man kan jo altid, hvis det er, så er det jo ikke sådan, at når vi tegner i den her kategori, at man ikke må skrive noget, så hvis vi har brug for at gøre endnu tydeligere, hvem vi har med at gøre, så kan vi jo give ham en lille tale på, hvor man siger, at jeg er arkitekt. Nu håber jeg, at det var rigtigt her. Sådan. Så ved vi, hvad han er for en type, og vi kan også godt give ham
et slips på. Så er han blevet meget vigtig, ikke? Godt. Den her rulle, som jeg lavede under armen, der lavede jeg faktisk bare lige sådan en lille spiral her. Og sådan der. Så blev det til en lille rulle, som man kunne putte under armen. Og når vi her i næste uge om fredagen tegner ikoner, så kommer vi til at lave flere af sådan nogle ting. Og det betyder jo også, at noget at de her mennesker, når vi sætter dem ind i en større kontekst sammen med ikoner og ind i den proces, som vi tegner, så bliver det jo også nemmere at genkende for os. Godt. Bum. Og jeg kan se heldigvis, at I hjælper lidt hinanden også her med at komme med gode råd til det her med lyden. Men det bedste råd, det er altså det her med at prøve at sætte i gang med at tegne forskellige mennesker, og måske også lege lidt med dem, fordi de her, de er jo sådan meget statiske, så nogle gange, så vil vi selvfølgelig også gerne sætte dem lidt i bevægelse. Og vi vil også gerne nogle gange have dem til at tale sammen, så nu har jeg jo lavet sådan nogle først, som bare har stået og kigget lige ud i luften. Og rigtig tit, når vi arbejder med processer, så arbejder vi jo også med, at mennesker de taler sammen. Og så flytter vi jo sådan set bare øjnene lidt. Så nu har vi lavet to her, som kigger mod hinanden. Og så laver jeg lige sådan nogle runde munde på dem her. Og så får de egentlig en krop, som jo ligner den anden. Det er bare et spørgsmål om, at vi lige flytter armene lidt, og at fødderne vender den samme vej. Ups. Det gør jeg lige en gang til. Jeg kunne se, at jeg i min forivrelse var kommet uden for kameravinklen. Godt. Så de får altså, jeg laver kroppen lige nøjagtigt lige sådan, som jeg ville have gjort, hvis de havde stået med ansigtet fremad, og så kommer fødderne lige til at gå samme vej. Og de her er i gang med en samtale, og så sætter jeg lige hænderne her, sådan at de vender den rigtige vej. Så nu har jeg altså to her, som står og snakker sammen og siger et eller andet til hinanden, så de har en form for samtale. Når jeg lige en gang imellem holder pause her, så er det bare lige for at se, om I eventuelt skriver noget, som jeg skal svare på. Så, men jeg kan se, at det stadigvæk driller lidt det der med lyden. Godt. Så nu har vi altså nogen her, som taler sammen. Her der har jeg lige sat en, hvor jeg sætter øjnene lidt højere oppe, så han kigger op. Det kan jo være, at han kigger heroppe på nogle små fugle, som er ude i naturen. Så prøv det der med at flytte jeres øjne i jeres mennesker lidt rundt i ansigtet, og så se, hvad det giver af forskellige funktioner. Jeg håber sådan, når vi kommer på den anden side af det her, at nogen af jer, I tør vise noget af det, som I har lavet, sådan, så vi kan kigge på det, fordi på den måde er det jo sådan lidt mærkeligt. Men som jeg allerede har sagt, prøv at tage en større, end I måske egentlig har lyst til, fordi nogle gange, når vi er usikre på noget, så tegner vi jo lidt mindre for ikke at gøre fejlen for tydelig. Men nu sidder I jo, kan man sige, derhjemme, hvor der ikke er så mange, der kan se jer, så der er det bare med at give den gas og se, om det ikke kan lykkes. Godt. Nu forsøger vi lige her at smide en lidt i bevægelse.
Og det er noget der, hvor man sådan lige må lege lidt med det. Og hvis jeg lige sætter sådan nogle små streger her, de er ret effektive, de her streger, så kommer han derudad, så får vi den der fornemmelse af, at der er bevægelse. Og Pernille, tak skal du have, det er jeg glad for. Det er noget, der udvikler sig hen ad vejen, og når jeg kigger tilbage på noget af det første, jeg har lavet, og noget af det, som jeg laver i dag, så der er jo stor forskel på det, så, og det er noget af det, jeg synes, der er sket, det er at prøve at lege med det, og se den her udvikling, som der sker. Og så får hun lige her en hestehale også. Den kan vi også sætte lidt bevægelse i, så får hun i hvert fald løbet derudad. Noget af det, som kan være svært, fordi det her, det handler jo egentlig om at kunne nogle, hvad kan man sige, altså have et form for bibliotek af noget, man laver, som man kan genbruge og hive op af skuffen, når man skal i gang med at tegne. Og noget af det, som jeg synes, der nogle gange kan være svært, det er det her med at tegne hænder. Så når jeg skal bruge hænder, så tegner jeg altid et menneske, fordi så sidder de på... Så når hænder de sidder på en arm og på et menneske, så er vi ikke i tvivl om, hvad det er. Og det kan jo nogle gange gøre, at vi kan, hvis vi for eksempel gerne vil vise, at nogen holder på noget, eller lige så snart, at vi skal tegne noget, som er mere sådan abstrakt. Hvis vi skal, I sidder jo sikkert og laver alt muligt forskelligt, men hvis vi skal tegne noget, der handler om omsorg, eller hvis vi skal tegne noget, der handler om arbejdsmiljø, eller... Så har vi nogle gange brug for at tegne noget med nogen, der holder noget. Altså som her har jeg tegnet en mand, som holder et hjerte i sine hænder. I dag der tegner jeg jo primært med sort-hvid, og det gør jeg sådan set i det hele taget, fordi når jeg så bruger farver, så får så får farverne lige pludselig en større effekt. Så hvis jeg eksempelvis gerne vil tegne et særligt omsorgsfuldt menneske, så tegner jeg jo her min lille sort-hvide mand, og så får han et rødt hjerte, og så bliver det her røde hjerte jo sådan ret tydeligt. Så heroppe havde vi nogen, der holdt et hjerte, men det kunne også godt være, at... Hvis det nu handlede om, at vi gerne ville tegne noget om miljøet, så kunne jeg jo igen få nogen til at holde noget. Så jeg tegner lige igen en her, og så tegner jeg igen vanden. Jeg tegner lige vanden her lidt større, end jeg ellers gør. Og så kunne det jo være jordkloden, som vedkommende holdt. Og når jeg tegner en globus, så tegner jeg bare et eller andet krimskrams herinde i globussen, og så kan vi jo godt se, at det er en globus, især hvis vi lige smider en lille smule grønt og blåt på. Så bliver det sådan ret tydeligt. Så, men man skal altså ikke begynde at lede efter, at man kan se Danmark eller Norge her, fordi det er ikke kommet med. Nogle gange så bruger jeg også mennesker til, hvis vi nu skal tegne noget med at være i balance, så I kan godt se allerede her, at jeg får også brugt noget papir. Jeg forsøger sådan at lave et eller andet med, at tegningerne ikke helt forsvinder ud af billedet med det samme, så I kan se dem. Nå, men det ser altså ud, som om der er mange, der siger, at lyden er fin, så det er jeg ret glad for, at I kan høre, hvad jeg siger. Godt. Hvis vi nu skal have noget med at balancere, så bruger jeg altså også mennesker. Det kan jeg gøre på forskellig vis. Nogle gange så kan det jo handle om det her med bare at være i balance. Så fik vi en her, og så laver jeg bare et ben her, og så et andet ben ud her. Og så armene, dem tegner jeg sådan ud fra kroppen her,
Bum. Sådan. Så har vi en her, der forsøger at holde balancen. Hvis vi nu skal gøre det endnu tydeligere, så laver vi lige de der effektting igen, fordi de er, så kan vi ligesom se, at der faktisk er en, der forsøger at balancere noget. Og det kan vi jo så gøre. Nu laver jeg lige en herover. Vi kan jo også, hvis det er meget svært at holde balancen, så kan vi sætte vedkommende til at stå heroppe på en bold. Så bliver det, og så laver jeg lige munden sådan, som sådan en streg, fordi så ligner det, at vi koncentrerer os lidt mere. Og så kan vi jo sætte de her effektstreger her også på bolden. Bum, derop kom den. Godt. Og hestehalen her kan jeg jo næsten gætte jer til at se efterhånden, at den laver jeg tit, fordi det er sådan en hurtig måde lige sådan at få lidt ekstra personlighed ind i min figur. Godt. Og tiden den går sådan super stærkt, kan jeg se. Nu har vi sådan set allerede nået 37 minutter, så det er gået sådan ret stærkt. Og jeg skal sådan så småt til at slutte af. Det gik faktisk stærkere, end jeg havde regnet med, at det skulle gøre. Jeg håber, I har fået noget ud af det her. Som sagt, så handler det i høj grad om at få øget sig og få lavet de her forskellige mennesker. Del rigtig gerne herinde i gruppen efterfølgende, hvad I har lavet, eller hvis I øver jer på noget, så vil jeg også rigtig gerne komme med lidt god feedback til jer. For nu kan jeg jo ikke gå rundt og kigge jer over skulderen og se, hvad det er, som I laver. Så det er vel sådan ved at være så småt ved at sige farvel for den her gang. Jeg håber, I har fået noget godt ud af det, og jeg håber også, at I har lyst til at komme og være med næste gang. Det vil jeg synes var hyggeligt og sjovt. Næste gang, der tegner vi jo processer, og måske skulle vi egentlig gøre det sådan, at hvis nogen af jer synes, der var nogle særlige ting, som I kunne tænke jer at se mit bud på, hvordan man tegner, så skriv det inde i gruppen, så prøver jeg at samle det lidt sammen, og så prøver jeg at se, om vi kan gøre det sådan henvendt til jer, som har været med. Så jeg tror, at den lille mand her, han siger hej til jer alle. Jeg håber, at vi ses på torsdag. Der bliver det som sagt noget med processer. Jeg kan sige, at der er nogen, der siger, at rykke papiret op. Ja, det havde jeg gjort. Herhår er der nogen, der siger, at det kunne vi måske godt lige nå. Rigtig tit, så når jeg tegner med dem, så får de ikke hår. Fordi det kan godt blive sådan lidt sådan noget, kan man sige, slik hår. Men sådan her kunne en mand måske godt have hår, hvis vi gerne vil have, at han har hår. Og så har jeg jo vist jer kasketten. Ellers så kan de få sådan en lille spirvip her, som ligner sådan en lidt dårlig vivl. Ja. Det har været rigtig sjovt. Jeg havde sådan besluttet mig for lige at sige sådan nogle generelle råd, inden at vi sluttede i dag, som jeg jo selvfølgelig har skrevet ned og placeret et eller andet sted. Men det handler om det her med, husk at tegne større,
prøv at arbejde med, om I kan få sådan lidt det, som jeg kalder for svung i jeres streg. Altså være beslutsom, når I sætter tusind på papiret. Og så husk det her med, at det er processen, som er det vigtigste. Rigtig tit, så bliver dem, som vi arbejder sammen med, bare jo super glade over, at vi gør det og at vi tegner. Så det betyder ikke så meget, om det bare æstetikken er helt i top. Men mere det, at vi gør det, og så er det selvfølgelig en fordel, at de kan se sådan nogenlunde, hvad det er, som vi tegner. Og så ramte vi de 40 minutter, og jeg vil slutte af og sige tak for den her gang. Det har været sjovt at have med, og tak for jeres store entusiasme og deltagelse.